langt oppe i de norske fjelde forsøger de tre drenge at finde julemandens harddisk. Først må de finde ud af, hvem der har taget den, og sporet til at finde ud af det gemmer sig i en gammel juletradition fra Norge. I gammel Norge fik man ikke äta fisk under hele december. Gjorde man det, kunne havsguden blive sur og tage ens kærestes øjne. Når man fejrer jul i Norge, så betragtes det som helligbrød at bruge nogen form for elektronik. Derfor er der mange familier i Norge, som laver julemiddagen over bål. Koster og mopper skulle hjemmes væk på julaften, så ikke onde ånder stjal de og fløy rundt på de. Hvor gemmer harddisken sig? Kan drengene finde den? Og hvorfor har Jasper altid striktrøje på? Følg med i morgen og resten af december.